Som ung er det en jungle at finde rundt i alle de muligheder, der er på den anden side af ungdomsstudierne. Og hvordan skal man egentlig kunne vælge, når man knap nok er færdig med at drikke sin bajer i fredagsbaren, eller når de har fremtidige job er gemt bag prestigefyldte karakterkvotienter? I denne programserie, der får du et ufiltreret indblik i forskellige erhverv, hvor vi er med en hel dag på job. Velkommen til Hvad skal jeg være, når jeg bliver stor? Så laver du tit det her? Ja, det er noget af det, vi laver mest af. Ja. Så i hvert fald, vi har 2-3 stykker om ugen. Ja. Og der er altid den her forberedelse inden? Ja, det er der. Hun er hurtigere end andre. Hende her, hun er lige lidt længere og gør klar, fordi hun har sådan lidt en god pels, der lige skal trimmes godt væk. Så så kan man sige, jo flere man er, jo hurtigere kan man jo også gøre dem klar. Og nogle gange kan man have problemer med at lægge vendeflon, eller man kan have problemer med at få bedøvet ned. Altså, nogen skal have meget bedøvelse, hvis de fx er meget stresset. Så det er aldrig sådan nemt lige at forudse, om det bare går som smurt. Det kan gå begge veje. Men jeg synes for det meste går det som smurt. Så, ja. Nu ruller det. Ja, fordi så... Nu er den godt nok lidt dum, den her, men så kan vi lige få det sidste væk her. Jeg ved ikke, hvad der er på. Så simpelthen godt. Så skal vi lige gøre os ren. Var det egentlig bare Vilma, jeg hedder den ikke det, nummer 2, så hun var det den, der ringede ovenpå? Ja, okay. Super. Lad os se, den her hund her. Kan vi flytte? Ja, der er hun faktisk lige præcis klar til. Hvor skal hun så hen? Så flytter vi ind i den sterile operationsstue. Ja. Og kører vi bordet ind i det næste? Det kan godt være. Det kan godt tænkes, jo. Det kan godt. Så kobler hende lige af det her. Kan du tjekke, om den er? Ja da. Ja, måske. Herovre tror jeg ikke, at den er. Vil du tage en sæson, så skal jeg køre kæle. Ja da. Kæle. Kører du ind først?
først? Eller skal jeg køre ind først? Det tror jeg, fordi jeg skal med hovedet. Yes. Og bordet er tændt. Yes. Så skal vi sådan set bare lige have... Jeg tror lige i forbindelse med, at vi løfter den, skal vi nok lige have hængen af. Ja, så fint. Du kan også bare løfte hernede, så... Ja, det gør jeg. Og så slukker jeg her. Er su på? Her. Det bliver tændt. Det lyder sådan. To, tror jeg, jeg troede hende på, for hun begyndte at have lidt øjenreflekser. Skal jeg lægge den her? Ja, det kan jeg godt. Nok her, Camilla, eller vil du have hende tættere på? Altså, så langt over, så jeg vil ikke så række. Nej. Hvad hedder det? Camilla, jeg har ikke lagt lokalbedøvelse under huden. Det ved jeg ikke, om du gerne vil inden. Hvad er din funktion så under operationen? Hvad for noget siger du? Hvad er din funktion her? Det er egentlig at assistere og åbne sæt, og så holde øje med narkosen. Og hvis nødvendigt, så kan det også godt være, at jeg går ind og er steril og hjælper med at holde organer til side og sådan nogle ting. Så det kommer lidt an på, hvordan der er blevet. Altså dyrlægen kan godt bede mig om at gå steril for at få hjælp. Fordi nogle gange med de større hunde, så kan det være en hjælp at have en, der kan holde nogle ting væk. Camilla, ja. Jeg har ikke lagt lokalbedøvelse under huden, hvis du gerne vil have det. Nej, det er fint. Ja. Okay. Jeg ved ikke, om tuben har røget lidt ud. Den var næsten helt hernede. Ja, det går. Men det ser ud, som om det stadig er fint. Okay. Ja, det må du gerne. Vi siger til Katrine, at hun gerne må komme ned med Vilma, når hun er træt. Så kan vi lige lægge et venekateter. Forberedelsen tager noget tid. Selve operationen, det er sådan noget halv time, tre kvarter normalt. Ja, det kan sådan en far godt. Ja, så man forbereder sig en stor del af det, ikke? Så det tager bare lidt noget tid. Nå, hun
ligger i hvert fald virkelig stabilt. Jeg var på et større dyrehospital før. Mm. Man kan sige, at det, der kan være fordelen i det, det er, at man måske kan have et lidt tættere sammenhold, og du kan også følge dine patienter lidt tættere. Du ved næsten, hvem alle er. Når du er et større sted, så har du selvfølgelig lidt mere at lave. Du har måske også lidt, ja, sådan lidt mere tid til at hjælpes ad. Her står vi meget alene med tingene, og det er okay, men nogle gange kan man godt mærke, at vi er et mindre sted. Og så de større steder har de måske sådan lidt mere interessante eller spændende operationer og sådan noget. Her er det lidt mere low-key operationer som sterilisationer og tandrenser og tandbehandling og sådan noget. Og det er også okay, men nogle gange kan jeg godt savne de større, lidt mere interessante operationer, eller lidt mere interessante patientcases. Jo, gerne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127
Are you busy right now, Martina? Or can you maybe help with the ventilator, and then I will help Camilla get started? Nice. She needs to have the pre-blood. Okay, very good. Yeah. Okay. Comprehensive or preventive care? Okay. Yeah. And everything is ready for her here. Are you okay, Kat? Yeah. No. Det er for dårligt. Ja, det stod ikke en lille smule af tandrens, hvis du siger. Ja, du har en lille smule tandsten på jeres pretty high, så det er bare sådan, hvis den enkelte strid på en hjørne, så okay. Det kommer præcis. Noget, der bare lige tager det. Ja. Anxious. Godt. Jeg har snakket med Lenora i dag, Fransen. Nå, ja, i huden. Er det okay her? Ja, lidt mere dømt. Altså, lyset? Ja, ja, sådan bare lige skubbe lidt. Ja. Sådan. Det er meget skarpt, hva'? Ja. Skal jeg skrue ned for det? Nej, det er okay. Og skal vi bruge det her også? Nå, det kan være, at vi er lidt gammel. Ja. Ned. Så, ja. Så er jeg ned, ikke? Jeg følte bare med den her knap. Ja. Mere? Ja, ligesom. Sådan der. Jeg har prøvet at klippe alle fanerne. Ja. Og det her fine så det er ja, det 45 gange 60. Ja. Det er ikke bare mindre, så. Nej. Okay, det kan jeg godt forstå. Så 90 gange 120? Ja. Skal jeg holde under? Nej, jeg tror ikke. Jeg kan ikke komme til at mase. Nå, jeg holder imod.
Tilfreds? Ja. Kigger bare lige, om hun stiger. Hun er i hvert fald fint langt væk. Ja, nej, det er det samme. Det er okay. Hun lå på 59 før, nu ligger hun på 64. Så er DEX 0,2 og 0,44 en sidste. Okay. Mega stabil, ja. Helt vildt. Det er dejligt. Oh, the cat is going off the table. Jeg går lige op og hjælper Katrine med at køre blodpumpe på Vilma, Camilla. Er det okay? Olli, jeg skal nok gå derop. Hun ligger fint herinde. Åh ja, det er et godt spørgsmål. Altså, jeg har altid haft sådan jeg har altid faktisk godt kunne lide at have travlt, så jeg kan faktisk mega godt lide de her travle dage, hvor tingene bare spiller, og der er et godt flow. Så synes jeg altid, at stemningen er mega god, og det fedeste ved at være veterinærsygeplejerske, jeg tror, jeg elsker at være med til operationer og klar at gøre til operationer. Det der med at have min egen patient, jeg kan faktisk rigtig godt lide at have væskepatienter, altså de her patienter, der har været dårlige over en længere periode. Fordi så har du nærmest din egen patient, så er det dig, der giver medicin og holder øje. Og, ja. Du får nærmest lov at have den alene, og det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide den der udvikling i det. Er det smertestillende med jer? Ja. Okay. Ja. Yes.
ved at forberede dig til den næste sterilisationshund. Yes. Men det er godt nok noget beskidt derinde, så jeg tænker bare at forberede den derinde, og så klip herude måske. Ja. Jeg tror, det passer. Ja. Plejer vi at beholde det her låg, så jeg putter på suturen over? Ja, så lægger vi den over på, men okay. Så kan vi bare gøre noget lige færdigt. Hej, Sille. Må jeg dumme dig? Det gik væsentligt hurtigere. Og det er nok fordi, at vindflødet har lagt lige, hvor det skulle. Og så er hun jo også mindre. Mm. Så det kan sagtens tænkes, at det er derfor. Men måske vi skal have den hjælp til at se, om vi skal have klippet ud af den her tube. Ja. Fordi at den er godt nok lidt lang. En fra Fransk Bulldog Klub spørger, om de gerne må hente nogle af de der rekonstruktioner i papirform. Ja. Det burde da ikke være nogen af problemer i sig. Det tror jeg slet ikke. Nej, kan vi lære sin egen. Ja, altså ellers prøv at spørge Helene, fordi jeg er faktisk i tvivl om det er noget, vi skal have liggende. Men ellers så kan vi, hun sagde også, at det var fint, hun bare kunne få en kopi, hun bare gerne have noget papir. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg kan i hvert fald mærke, at min pegefinger er bidt lidt i, eller ikke bidt i, men der er en skarp tand i den.
godt. Men så har vi det her dead space. Jeg ved ikke, det er måske okay. Vi får sådan her. Nej, tak. Jeg har ingen rødder. Kan ikke bare lige tage den og så sige, at hun kan komme med en kopi? Jo det. Så er jeg tilbage igen. Ja, ved du hvad, det er i hvert fald helt fint, hvis jeg bare laver en kopi til jer. Det er fordi, vi er lidt i tvivl, om vi skal have nogle eksemplarer liggende. Så jeg laver bare en kopi til jer, hvis det er okay. Det er godt. Nej. Ja. Ja, det er helt i orden. Jeg tænker, det er mig, jeg hedder Katrine Just. Det er godt. Ja, selv tak. Hej igen. Jeg synes, vi mangler mange af de der ting at åbne op i. Jeg synes, det er sådan, jeg synes, der mangler. Der er en, der er i går. Ja, der er helt sådan, der mangler. Det er da mærkeligt. Jeg kigger lige herude. Det sidste der. Kan jeg med kort op på den? Ja. Er der travlt ovenpå? Kan vi sende telefon? Okay. Jeg tror, at jeg måske skal skrues lidt højere. Ja, du skal op. Jeg skal op på to. Yes. Hvis du har tid, vil du gerne hjælpe mig i gang. Ja. Hun skal lige have 2 sekunder. Hun skal have 30 i MLK på de første 5. Telefonen til tiden.